Så hvad er det, vi skal bruge biobanker til? Vi har allerede tidligere i dag hørt meget om de store styrker, vi har i Danmark. Vi har nogle fantastiske registre, vi har nogle fantastiske kliniske databaser, og kombineret med biobanker, så har vi så en helt fantastisk mulighed for at udvikle personlig medicinering qua forskning. Så tilbage til det der med, hvad man kunne forestille sig om den ideelle nationale biobank. Det vil kunne fordre en landsdækkende indsamling, hvor man kan sige, at den er reelt national, med meget bredt diagnosegrundlag. En ledelsesstruktur, som inkluderer alle væsentlige interessenter. Det er regionerne, der driver sygehusene, universiteterne, der er de drivende kræfter i forskningen, Ministeriet for Sundhed og Forebyggelse, der er vores regulatoriske myndigheder, de forskere, der ved noget om det. Og så mener jeg faktisk, at 2015 er tid måske også kommet til at begynde at involvere borgerne eller brugerne i, hvordan vi driver biobanker. Her ser vi et lidt travlt slide, som viser opbygningen af den nationale biobank. Der er 2 dele. Til venstre ser vi, der er en fysisk del, og der er altså bygget et helt hus, hvor man kan huse en lang række biobanksprøver. Og det er opgjort til 6 millioner prøver fra 3 millioner danskere. Og der tror jeg, alle vil være enige om, at kronjuvelen i den samling, det er nok de helprøvekort, som bliver indsamlet fra alle, i hvert fald fra alle yngre danskere, som dermed er en komplet samling af biologisk materiale fra alle yngre danskere. Og det er jo enhver forskers drøm at have sådan en komplet samling, hvis den ellers skal gøres tilgængelig for forskning. Den måde er biobankens bevægelsesområde blevet meget større, så er der lige pludselig adgang til 16 millioner prøver fra 5 millioner danskere. Jeg prøver at komme med et konkret eksempel bare for at sige, hvordan det så kan bruges. For 1,5 år siden, der var der en yngre forsker, der opstillede en hypotese, at en genetisk betinget utæt slimhinde kunne være medvirkende til udvikling af livmoderhalskræft. Og det kunne det så være ved, at den gav bedre adgang for udvikling af kønsvorter, som så betinger livmoderhalskræft. Og hvorfor er det interessant? Ja, det kunne være interessant, hvis man nu kunne udpege nogle bestemte, der havde større risiko for kræft, så skulle de måske følges tættere i de smirekontroller, som alle kvinder over en vis alder jo tilbyder. Det han så klogeligt gjorde, det var, at han prøvede at søge i registret og fandt ud af, at der kunne man faktisk identificere 800 kvinder med livmoderhalskræft i Region Hovedstadens Biobank, og så var der en anden kontrolpopulation, der var tilgængelig fra befolkningsstudie. Og så var der ikke langt fra teori til handling. Der blev sat et projekt op. De relevante klinikere blev involveret for at sikre den gode kliniske fortolkning af data. Etisk komité blev selvfølgelig ansøgt og godkendt i projektet, og det blev så gennemført. Og i det konkrete tilfælde blev det så en afvisning af hypotese. Der var ikke nogen sammenhæng, men det, der er det gode ved historien, det er, at hele den her proces kunne køres igennem inden for noget, vi taler om måneder, og vi tæller ikke år. Inden for de rene forskningsbiobanker, der vil jeg nævne en stor biobank, Dansk Cancerbiobank, som vi også deltager i indsamlingen af. Og et Dansk Cancerbiobank, det er en biobank, der bliver finansieret og styret af danske regioner. Den får snart en søsterbiobank, Dansk Rheuma-biobank, og som tegningen her viser, så er det en lang række centre rundt om i Danmark på de laboratorieafdelingerne, der driver det. Det bliver styret fra Herlev Hospital. Og det vi kan i Dansk Cancerbiobank, det er, at vi kan indsamle nogle meget, meget dedikerede, meget højkvalitetsprøver på udvalgte patienter. Vi kan se, at der er lige et par nuller færre på antallet af personer. Vi taler tusinder af cancerpatienter og ikke millioner, som der er i den nationale biobank. Men der, hvor de her prøver så er konkurrencedygtige, det er, at det er en meget, meget høj kvalitet af prøver. Og yderligere så er der altid klinikere i den anden ende, der har sagt, at vi udtager de her prøver, og det vil sige, at der er typisk konkrete forskningsplaner relateret til prøverne. De store biobanker, eller tilknyttet befolkningsstudierne, de følger store, men til gengæld udvalgte befolkningsgrupper, det vil sige altså ikke typisk sådan helt fuldt kohortestudie af hele den danske befolkning. De kan være landsdækkende, har typisk brede forskningsspørgsmål og kombinerer ofte spørgeskema-data og biobank. Og her er så nævnt nogen, og ud over eget studie kan vi tage kostkræft, helbred, bedre sundhed for mor og barn, Herlev Østerbro-studiet, Tvillingeregistret, og der er flere andre meget store studier, som jo alle sammen har vist, at de kan lave fantastiske forskningsresultater, som Danmark i høj grad kan være stolt af. Nu vil jeg lige nævne nogle trusler. Vi har allerede hørt om EU's datasikkerheds. Jeg troede, det var et direktiv. Nu hørte jeg, det var et andet juridisk ord for det. Forordring, ja. Det lyder endnu farligere end en direktiv, som jeg forstod det.
Og der kan jeg i hvert fald sige, at hvis der kommer et universelt krav om informeret samtykke på alt register og biobanksforskning, hvis vi kommer ned og har deltagelsesprocent, der svarende til UK Biobank på 10%, så vil meget af det arbejde, vi indtil nu har været gode til at lave i Danmark, det vil blive særdeles vanskeligt. Der er rigtig mange små private biobanker, hvor jeg mener, at sikkerhedsdokumentation måske er mangelfuld, og det taler for, at vi samler nogle af de her biobanker. Vi hjælper mindre private biobanker til at få en bedre sikkerhed. Et helt andet spørgsmål, det er økologi. Der står en hel masse frysere, som hver især bruger for 20.000 kroner strøm om året, udleder tilvarende CO2, uden der generelt gøres forsøg på varmegenindvinding. Det mener jeg også taler for, at der er behov for, at man i Danmark samler nogle af de her mange biobanker. Så er der et emne, der allerede har været berørt. Det er befolkningens aktive støtte. Og der har vi i det danske bloddonorstudie faktisk været ude at prøve at spørge nogle af vores deltagere. Vi har spurgt 2.320 deltagere. Det vi har spurgt, det har været meget vidtgående forskningsspørgsmål. Det er helgenomanalyse. Og der viser det sig faktisk, at 89% de siger, at for at lave en helgenomanalyse, det kræver et aktivt informeret samtykke. Og der ser jeg lige pludselig en diskrepans mellem, at vi arbejder med formodet samtykke, og at i hvert fald, når man tager meget vidtgående forskningsspørgsmål, at befolkningen måske har en forventning om et informeret samtykke. Så jeg mener, der er et behov for, at vi arbejder med en gensidig forståelse af forskernes behov og ønsker og befolkningens behov og ønsker. Så de konklusioner, jeg kunne tænke mig at drage, det er, at vi skal forsvare Danmarks unikke register- og biobanksforskning. Alle andre lande er misundelige for de muligheder, vi har, så vi skal forsøge at bevare dem bedst muligt. En lang række biobanksinitiativer bør koordineres yderligere. Vi skal afmontere de tikkende bomber, og den koordinering, jeg mener, der er behov for, den skal kræve et mere nationalt samarbejde, og det skal koordineres af de store interessenter på området.